Hej. Så er det igen kommet pakker i dag. Og 2 pakker er der i dag. Så lad os kigge på den første her. Den er ikke pakket så godt ind, den her. Den er bare pakket så. Endelig. Kom. Super Goof. Fra Z4 af. Ja. Super Goof, ja. Lad os kigge på den anden pakke. Og den er pakket lidt bedre ind. Ja, den er pakket noget bedre ind. Æsel igen. Og både fra Vinterspil Z11. Nu har jeg 2 af dem. Æsel, ja. Og så vil jeg prøve her med de her enchanters her. Så vil jeg lige prøve at scanne dem i dag gennem sådan en AI-program. Og så kan jeg scanne den for om hvordan de er graded. Og hvis de så er graded som nummer 10, så vil jeg prøve at sende dem ind til PSA. Og så få dem graded. Jeg mener, det koster minimum lige nu $80 for at få dem graded per kort. Og det tager så 3 måneder at få det graded. Men til gengæld så prisen, den bliver også sådan 3-4 gange flora, hvis der er sådan, de er PSA 10. Så det vil jeg lige prøve. Et øjeblik senere. Nå, nu har jeg fået scannet mine kort igennem REC grading. Og den første, jeg fik scannet igennem her, det var Æsel nummer 1 her. Den fik en grading på 9,0. Og ja, så den blev ikke sendt ind til PSA. 9,0 til den her. Og så var det Æsel nummer 2. Den fik også en grading på 9,0 hos REC grading. Så den blev desværre heller ikke sendt ind til PSA. Og så var det Darkwing Dog her. Den fik en grading på 10,0. Og jeg har så læst mig frem til, at REC grading det er en fin filter til at lige at grade i første omgang, inden man sætter ind til PSA. Men den skulle være lidt for optimistisk, så man skal bare lige bruge den som en billig filter til at grade med. Men den har fået 10,0, så den får lov til at komme ind til PSA på et tidspunkt. Som sagt, så mener jeg, at det koster $80 per kort, der bliver graded. Og så var det en sidste kort her. Goofy her. Og den blev også graded til 10,0 inde på REC grading. Så den får også lov til at blive sendt ind til PSA. Og ja, det tager som sagt 3 måneder at få gradet sin kort. Men ja. Så
Så må vi se, når jeg kommer tilbage, om det er en 10'er eller en 9'er til den tid.